Hvad så, Markus? Ikke kom ned, ikke kom ned. Fat i nakken, Markus. Han er dernede, men det skal du ikke. Bedre greb, Markus. Ja, det er godt. Så har du ham. Hiv ham rundt. Fat i nakken, Markus. Han må ikke få dig ned. Nå. Og lidt hårdt, ikke? Godt det der, Markus. Ind og fat i ham. Sådan, så er du fat. Så hiver du ham, hiver. Hiv ham rundt. Bevæg ham, Markus. Ja, det er godt. Igen, Markus. Ah. Godt. Jeg må ikke komme ind og få den. Det er godt. Godt det der, Markus. Det er dig, der skal komme rundt. Det er ikke ham, der skal styre det. Du skal styre grebet, Markus. Hvor prøver jeg at få ham? Ikke slået, Markus. Bare sådan, ja. Ja, sådan. Så hiver du. Hiv. Fjern hans arm, hvis den generer dig. Du kan for meget til at sidde her på siden af noget barbe. Jeg skal se ham. Bevæg ham, Markus.